Så vi klar til en super fed onsdagsworkout. Pas jer ud i det vejr, så godt I overhovedet kan. Lad være komme med på de undskyldninger. Alle kan være med, det viser altid nemmere alternativer. Og I kan træne med uanset hvor I er henne. I kan træne udenfor, hvis vejret er godt, inden for jeres egen stue. I behøver ikke at gøre afhængig af at skulle ned i et eller andet center og trafik og det ene og det andet. Træn derhjemme 12 minutter, så er det overstået, og vi kan love jer for, det er effektivt. Så giv jer, hvad I har, og så lad os bare komme i gang med dagens træning. Så på den måde kan I prøve
stille og roligt modificere dem, alt efter jeres egen niveau, og køre op og ned, hvis det er det, som I har brug for. Og ellers så bare prøv at gøre det i hovedkant. Det er en super fed øvelse. Det er de 4 øvelser, vi havde til i dag. Jeg håber, at I synes, de var super fede. Fortæl os endelig, hvad I synes. Og ellers er vi selvfølgelig snart klar til igen med en ny super fed workout.